Jeg hedder Thomas, og jeg er ejer af Tekstryk, et trykkeri, som ligger i Aalborg. Vores hovedbeskæftigelse, det er tryk og broderi, og vi er begyndt som biprodukt at sælge tøj. Og det har vi temmelig stor succes med, så vi udvikler på liv og løs på vores hjemmeside, på internettet, og det lige. Jamen Emil, han er meget troværdig menneske, og det er derfor, jeg har valgt Emil, ud fra alle mulige andre, som man kunne have valgt på internet. Jeg har prøvet nogle forskellige, det gik ikke helt så godt, som jeg havde håbet på. Indtil nu har det gået rigtig godt med Emil, fordi Emil, jamen jeg føler rigtig meget, at man kan stole på Emil. Jeg kontrollerer ikke Emils arbejde sådan selvfølgelig meget, for jeg vil hellere have en arbejder, han laver rapporter. Kontakten med Emil kan foregå på alle tider af døgnet. Jeg tror, det sjoveste eksempel kunne være, at Emil har ringet til mig klokken 3:30 om morgenen, hvor han sad og arbejdede. Jeg synes, det er rigtig fedt, at Emil han yder en stor indsats. Jeg valgte Blygger Media ud fra flere forskellige faktorer. Blandt andet en stor del af det har været, hvad jeg har kunne læse andre mennesker skriver omkring Emil på diverse iværksætterforumer på internettet. Og jeg har valgt ham ud fra bitter erfaring, at jeg har prøvet nogen, som ikke var helt så troværdige, som Emil han er. Jeg ledte rigtig, rigtig lang tid på nettet og prøvede forskellige SEO-firmaer og kom frem til, at det måske ikke var en fordel at ligge øverst på Google, når man søger på søgemaskineoptimering, men at gå efter, hvad man kan læse omkring folk og deres arbejde på eksempelvis på Aminos iværksætterforum. Emils arbejde virker efter hensigten, da vi har mangedoblet vores besøgstal i løbet af det sidste år. På vores hjemmeside. Jeg får rigtig meget valuta for mine penge, det føler jeg godt. Så jeg kan jo se de ting, han laver, det virker. Jeg synes bestemt, at jeg kan anbefale Emil over for andre firmaer, da Emils service er helt i top.